Hey alle zusammen und willkommen zu einem neuen Video. I dag er første skoledag, og jeg skal selvfølgelig vlogge. Ja, det er ikke gået op for mig, nu skal i skole sådan om en time, men altså... Ja, jeg burde til at gøre mig klar. Ja, lad os bare komme i gang med den her vlog. Jeg skal ud og spise morgenmad nu. Let's go. Okay venner, nu jeg gør mig klar. Jeg synes, jeg ved ikke sådan, det er sygt mærkeligt, fordi jeg føler ikke, det er sådan første skoledag overhovedet. Det er vildt mærkeligt. Jeg skal være i skole fra klokken 9 til klokken 11, tror jeg. Den er kvart over 8. Ja, jeg skal til at gøre mig klar. Nu skal jeg bare klæde om. Nu har jeg mit outfit på. Jeg går sådan om 5 minutter. Jeg går om 5 minutter og skal ned og mødes med modet. Og så følges vi i skole. Og ja, jeg vil lige hurtigt børste tænder. Og bare sådan lige samle mig selv. Jeg sad ikke gået for mig, at jeg skal i skole. Så ja, det tror jeg også lige, jeg skal forberede mig til. Men ja. Det er bare status. Nu er tøserne her, og der er ikke noget fokus. Men vi er her første skoledag nu. Vi skal i skole. Nu smutter vi i skole. Self-care. Hej sammen. Welcome to the vlog. Ja, det er en vlog. Du skal lige klippe det, der vi lige sagde. Så lige der har vi pause, for vi ser, om vi er fri næste tid. Vi har frikvarter. First school day. How is it? Vi er lige startet. Og så skal vi bare sådan mobbe dem til døden. Haha, ej. Det er klippet. Cut, cut. Vlog in vlog. Hej så alle sammen. Jeg gør sådan her. Bum, og står derovre. Oh my god, nu er vi her. Nej, det skal vi lige gøre. Jeg har hele kameraet ind i munden, og jeg tror, at folk tænker om mig. Det er nok det bedste, de slukker. Nej, eller hvad? Altså, hvad fanden er min mor? Nu har vi sådan halvdelen af vores klasse hen, der prøver, og vi venter bare. Nu er vi inde på strædet. Og ja, vi går bare lige rundt og kigger. Så det er status. Om du kan gøre det. Er det sådan en iskærpakke? Ja. Brøndet er pligtig. Jeg vil have sådan en pizza. Nu tager vi i Tivoli right there. Fordi at vi ikke har noget andet at lave. Fordi det var hyggeligt. Og ja, det gør vi bare nu. Og det er røvvarmt. Det er fucking varmt. Det var da ikke så varmt. Så er vi i Tivoli. Hvilken vogn er det? Man siger, alle kan bare våde. Der hvor man drejer rundt, så de andre kommer og skal. Jeg kom fra ærte, taber. Vi elsker dig, mod. Hvad er det, nu tager mig og vi op i TikTok. Take over by mode. Jeg har ikke brugt den vildt lang tid, men jeg kan ikke huske, hvordan. Bob. Hvordan er det, I laver sådan en knap? Okay, vent lige. Den. Hallo. Cut, hvad det er, man siger. Okay, så vi prøver lige igen. Vildt. Så Luca og Vera er lige smuttet op i TikTok. Og jeg står lige hernede og holder sådan tingene. De er lige der.
lige der. De vinker. Ja, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede med mit liv der. Nu er vi på vej hjem. Nu er vi hjemme hos Mort. Råd i hovedet. Ja tak. Jeg vil lige... Det sagde du. TikTok in making. Check, lige TikTok ud, Luca Ross, bare for at se, hvad vi har lavet. Åh, nej. Kan du lige skrive min TikTok nej, i min panden? Nej. Nu er Vera og jeg taget hjem til mig. Yes, yes. Og jeg tager lige ned i Netto og køber nogle jordbær og sådan noget, og så tager vi hjem til hende. Fordi at Vera skal sove, så skal vi lige have nogle ting, hun skal have. Yes, til second school day. Hey guys, vi er kommet hjem, og vi har købt vindruer, for de havde ikke jordbær. Så vi købte vindruer, vi vil sådan dyppe i chokolade. Som vi vil dyppe i chokolade. Lala. Hvad så i sådan stykker nede i, sådan du kan se? Nu varmer vi lige en pizza af to forskellige slags og æder, imens vi laver vindrue ting. Okay guys, pizza is served. Mine sko er så cute. Kan I se dem? Ej, jeg gider den af. Okay, de failede. Man skulle have gjort det på sådan noget bagepapir, for det skulle man få det af, men så nu knækkede det bare. Hvis du vender den her vej. Ja, hvis så... vi lige... Hov, så ups, op. Kan ikke se det så det er skjult. Nobody knows. Wow. Men de smager godt. De smager rigtig godt. Nu vil Vera og jeg sætte os og se noget sært filmsting. Ja. Okay guys, mig og Vera, vi går i seng nu. Det var alt for den her video. Tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Tryk på klokken. Alt det der. Og så ses vi forhåbentlig i min video.